Der har vi Jennifer, hun er på dag 59, og hun har blokket op et lille døgns tid nu. Og gjort sig klar og lagt sig op i fødekassen. Der er masser af liv i maven. Så nu mangler vi bare nogle gode pressevejr. Hun er parret med 14 til Kevin. Hendes første kund, og hun er godt 2 år gammel. Dygtig Jenny. Vi lige presse den baby ned. En god pressevæg. Du er helse, du er så dygtig her. Det er en mærkelig idé, du har med at tro, så hjælper at stå op. Det gør det altså ikke. Hvis du føler det, så får du jo lov til det. Den kunne godt blive lidt bedre. Du er altså meget bedre, hvis du står i brug, ikke? Ja, det er meget nemmere at presse. Det var en lille en. Og Jenny mor er i gang med at presse. Babyen er pænt ned. Første baby er langt ned, den står lige her. Så der er ikke lang vej. En god pressevæg, ikke? Jenny, så gør bare den første. Gætter på 3 styks. Og vi nu er på dag 60. I drægtighederne, ikke Jenny mor? Det er perfekt for en førstegangs fødende. Jenny er lidt smadredygtig, men lidt urolig, når hun har pressevæg. Vil gerne løbe fra smerterne. Så holder mor der. Ikke? Det. Man kan godt se, hun har ondt. Vi lægger ørerne tilbage. Ud. Så dygtig. Du vil have meget bedre gavn af at lægge den ned og slappe af. Du er ked væk. Det var lige en hjørnetand, dog. Det går hvad? Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Mor, jamen det er helt okay, jeg ved det godt. Jeg kan godt huske, at det var født. Men din mor klarede det. Så har vi lige været hos dyrlægen, fordi presvæg, hun havde nat, har ikke givet kode eller noget. Jeg var bange for, at den første valg lå på tværs. Og den første valg ligger rigtig fint med hovedet i fødselskanalen, når hun er åben hele vejen. Dyrlægen har givet hende lidt kalk. Nu løber vi lige lidt fra kalken i cirkulation. Og hun finder givet hende maks 4 timer til første valg skal være født, for ellers så bliver der til kejsersnit.
Så fik Jenny 3 valpe ved kejsersnit, fordi de her 2 valpe havde begge 2 lagt hovedet ned i fødselskanalen. Så kunne drengen ikke komme ud. Men ellers var hun fint åben hele vejen. De vejer 95, 102 og 105 gram. Og Jenny var dygtig. Du er lidt træt af. Ja, men du ved godt, det er dine babyer. Og nu ligger de lige og får varme af min gode varme hånd. Og der er masser af mælk i Jenny. Herovre har jeg gjort fødekassen klar med varmepude, så de kan blive gennemvarme. Det er det mest vigtige med nyfødte valpe, det er, at de bliver varme igennem, før de overhovedet kan optage mælk. En af pigerne, der har brug for lidt modermælkserstatning, for Jennifer vil ikke rigtig lade den amme endnu. Så jeg hjælper hende lige med lidt modermælkserstatning, jeg bruger for Royal Canin. Jeg giver hende kun noget, så længe hun sutter. Luft op. Lidt ligesom hvis det var et bryst hos moren, og hun selv suger sig fast. Og når hun så suger, så får hun mælk. Lidt smule vand. Så kommer det. Jeg hende, der søger det. Ikke overfået, så ryger det ned i lungerne.